Og vi skal hilse på det blå ringhjørne. Og det er jo en international affære, vi skal i gang med her. Det er det helt bestemt. Det er René Santos fra Brasilien via Portugal. Han bor altså i dag i Portugal, og det er også derfor, det er muligt for os at hive en brasilianer til Danmark og kæmpe. En ældre herre, 42 år gammel, har en rekordliste på 2 sejre og 4 nederlag, og har altså taget vejen hele vejen til Danmark nu for at se, om han kan fortsætte sin karriere med en sejr i aften. Ja, når man er 42 og har 2-4, så for at være attraktiv i buerne rundt omkring i Europa, så skal han jo gerne have frem med en sejr. Det vil i hvert fald ikke gøre tjekken mindre, når han skal ud og have kontrakter. Nej, lige præcis. Han er jo ikke, hvad kan man sige, han er jo ikke i stedet i sin karriere, hvor han har en lang professionel karriere foran sig. Det er sådan, uden at sige det forkert, så er det jo også en lønning, det er jo en payday, det er et job at gå ind og tjene nogle penge ved at tage sådan nogle kampe her. Og der skal sejre i hus for at få et større løncheck. Ja, og der er helt sikkert motivation til at gøre det. Modtaget stod der på trøjen. Der er ingen tvivl om, at til trods for, at han har 4 nederlands sejre, så er det stadig en erfaren herre, der kommer i buret. Han har altså både brasiliansk jiu-jitsu-baggrund. Han laver capoeira, som er jo af den her brasilianske folkedansk, vil jeg sige det, uden at træde over tæerne. Men som også er en meget, meget bevægelig, meget rytmisk bevægelse hvor med mange vilde spark. Og det kan være, at vi får lov til at se noget af det i aften, når han møder sin modstander lige med. Ja, vi er her. Velkommen til det blå ringhjørne. Og vi skal selvfølgelig også have det røde ringhjørne, mine damer og herrer. Ydmyg hilsen fra vores brasilianske ven her til publikum. Og så skal vi have en norsk modstander. Og her kommer han altså, Thorsten Nordfald Majoyev, 19 år gammel, 2 sejre, og på vej til sin tredje kamp som professionel i vægtklassen 70,3 kilo, letvægt, og hvad jeg vil sige, et norsk talent, en dygtig ung herre, som vi jo har haft fornøjelse at se 2 gange som professionel, og en kæmper, der udvikler sig hver gang. Han havde en flot 300-kamp sidste gang, vi så ham mod svenske Hivlin Exafoli, som jo gik alle 3 runder, men hvor vi også fik lov til at se en Torvald Majoyev, som havde udviklet sig og virkelig, virkelig stod distance med høj teknisk kunde. Ja, meget, meget underholdende og interessant, dygtig kæmper og fighter og se derinde. Jeg kan også huske, vi talte om, og man sad jo også tilbage med den der fornemmelse af, at det er jo en ung mand, men der er meget. Ja, damer og herrer, velkommen til næstsidste kamp her i aften. Det næstsidste pro-kamp, som er et brasiliansk-norsk opgør. For i det blå ringhjørne, mine damer og herrer, fra Brasilien, CTRS Fight, giv kæmpe store hånd til René Santos! Og altså to år gammel her fra Norge i det røde ringhjørne fra Spartacus MMA. En kæmpe stor hånd til Torvald Majoyev. Kampen lightweight kamp 3x5 minutter. Og som jeg lige var ved at sige, da jeg var ved at afbryde ringannonceren, men altså René Santos, 42 år gammel. Jeg er selv 42, og jeg står altså ikke lige så flot og hugget som vores brasilianske kæmper, der er inde i buret lige nu. Men nu er vi altså klar til den her co-main event mellem Torvald Majoyev fra Spartacus MMA i Norge og René Santos fra CTS Fight Team i Portugal. Og jeg kan højre huske, her. Ja, jeg kan huske, jeg kan huske, at han slår altså en rigtig, rigtig god højre. Som ligger meget naturligt til ham. Jeg har haft fornøjelsen af at være oppe og imitere Torvald op til hans kamp her, hvor jeg også så lidt af hans træning, og han har altså virkelig arbejdet hårdt på at udvikle nye ting til den her kamp, men selvfølgelig også til fremrettet til sin karriere for at blive ved med at lægge nye værktøjer i værktøjskassen. Ja.
fysisk må man jo bare sige, at han er en meget, meget brølig stærk 19-årig. Det er han helt sikkert. Og så synes jeg også, at i betragtning af hans unge alder, så kæmper han altså ind med et kæmpe overblik. Ja, meget moden. Meget moden, meget roligt, og det er altså også noget, der gør, at han kan det, han kan allerede som 19 år gammel, ikke? Men lige meget hvad, så skal han altså kommer til nedtagning her med inside leg trip af Torben Majorov, noget vi også så, han lykkedes med i hans seneste kamp. Og ender altså her i en åben guard position på toppen af René Santos. Santos, der klemmer sig lidt fast til Torben Majorov, får ikke en plads til, at han kan trække armene ud og få sat slag på her fra garden af. Og det kan være en bevidsthed om måske at se, om de kan blive rejst op igen, frem for at ville ikke det at grapple med ham. Det kunne godt ligne noget, der bliver rejst op. Det kan være, at de klarer det selv. Så kan han godt rejse dem op. Det er altså Torben Majorov på toppen, der skal arbejde og kæmpe for at ud af denne position. Og hvis ikke han gør det, så kan det være, at kampleder Martin Rød, han giver i hvert fald en lille anmærkning til dem nu om, at der skal ske noget mere, ellers så bliver de rejst op igen. Og det gør altså, at det bliver en lille smule kedeligt at se på lige nu, men det er altså helt bevidst, tror jeg, at den brasilianske kæmper og ligesom prøver at holde kontrollen der. Nu kom Torben så ud med den ene arm. Men det gør altså, at der kommer et lille skift i niveau, hvor han kommer op og stå og måske få sat nogle gode slag ind for ground pound, for baseret her til halfguard. Der ligger altså tungt nu på hoften af ham her i en åben halfguard position. Og kan stille og roligt sætte sin slag af albuer ind på sin brasilianske modstander. Med lidt under 2 minutter tilbage af første omgang her. Gode albuer til låret her af Torben Majorov, som bestemt også er nogen, der sætter sin præg på den brasilianske modstander. Ja, det kan man... Det kan være... Det er jo nærmest ligesom at få et trælov med knæ til låret. Hvis vi kommer så langt, så får han i hvert fald glæde af den i tredje omgang. Han får altså generober positionen og bliver ved med at være på toppen her i lukket guard af René Santos med på 1 minut tilbage nu af første omgang. Der ser vi altså Torben Majorov, der tager lidt af sin hånd hen over mund og næse på modstanderen. Det er altså lovligt, så længe du holder fingrene ud af åbningen, så må du altså godt lægge hånden og ligesom prøve at tage vejret for sin modstander. Sidste 30 sekunder. Ja, noget værre rod. Ja, det bliver en lille smule. Det bliver meget teknisk, og det kan godt for dem, der sidder og ser med stuerne og for alle folk, der er i hallen, kan det godt være en lille smule kedeligt at se på, men det er jo simpelthen en taktik for at prøve at minimere mulighed for at blive slået så meget, når man ender i den her position på bunden og undgå det. Men nu får vi altså Torben Majorov op på ryggen. Ja. Han nægter altså godt med ground and pound. Spørgsmålet er nok med 10 sekunder tilbage. Hvis ikke han forsvarer nu, så kan det altså være, at dommeren træder ind og stopper det. Jeg synes ikke, vi ser super meget forsvar her, der stopper der. Han klapper, og Torben Majorov er altså sejret første omgang over René Santos for Brasilien. Ja, det var en overraskelse, at han klapper ham ud. Det er ikke så meget. Jo, men man kan sige, at hvis ikke dommeren når at stoppe ind, så kan han jo selv vælge at klappe ud og sige, jeg vil ikke mere. Det er ikke for mig at blive liggende i den her position. Og man kan sige, at Torben Majorov får strukket ham helt ud og får ladt de her slag begynde at havle. Og så kan man i princippet ikke gøre meget mere end prøve at se, om man kan generobre og komme op på klæene eller acceptere, at nederlaget kommer der. Det er en stærk ung mand, ham her, nordmanden.
og helt stensikkert også en nordmand, vi kommer til at se mere til. Det er der slet ikke nogen tvivl om. Han kan virkelig meget MMA. Ja, mine damer og herrer, så nåede vi til afgørelsen i den næstsidste kamp, som var så næstsidste pro-kamp. Og det blev en afgørelse ved tap-out lige inden udgangen af første runde. Og dermed også vinder i det røde ringhjørne fra Norge, Spartacus MMA, Torben Majorjev. Torben Majorjev, så står vi her igen. 19 år gammel, 3-0 som professionel. Hvordan føles det at tage sejren? Det føles bedre som altid. Du var op imod en brasiliansk modstander i dag. En lidt ældre brasiliansk modstander, men en som havde en masse erfaring. Følte du, havde overtaget fra start af? Hvad? Følte du, at du havde overtaget fra start af? Did you feel that you had the advantage from the start of the fight? Yeah, I did. Like, I saw he was a little bigger than me, a little stronger, but I thought like, with the cardio and the technique, I can win this fight. But I didn't go like out the fight, so I didn't really get use of my cardio, but I got use of my technique at least. It was a beautiful performance. Congratulations to win. Torben Majerus, everybody.